God formiddag og velkommen til det her online opstartsmøde for alle jer, der har fået støtte af Nordea Fondens værkstedspulje. Vi sender live her i dag fra Nordea Fondens studie Gode Liv. Og i løbet af den næste times tid, så skal vi sammen med vores kollega Sune og Christina fra National Center for Erhvervspædagogik introducere jer til puljen her og fortælle jer lidt om hvordan vi arbejder med projektopfølgning, kommunikation og evaluering. Mit navn er Nana, og jeg er projektkonsulent her i Nordea Fonden. Og ligesom dig, Nana, så er jeg projektkonsulent her i fonden, og jeg hedder Christian Krogh Hansen. Yes. Og dagens program, som vi skal igennem i dag, det ser sådan her ud. Det, der er formålet med mødet i dag, det er, at vi skal klæde jer på til den støtte, rammerne for den støtte, som I har fået til jeres projekt. Og som sagt, så vil vi komme ind på, hvordan I får udbetalt støtte. Vi vil fortælle lidt om, hvad gør man, når der kommer justeringer undervejs i et projekt, fordi det gør der helt sikkert. Og så vil vi fortælle om, hvordan vi arbejder med kommunikation og evaluering. Det vil være muligt at stille spørgsmål undervejs. Det håber vi meget, at I vil gøre, fordi det her det skal jo være et møde, hvor I får ro i maven og får styr på hvordan I skal arbejde med jeres projekter. Og det I gør, det er, at I skriver, I stil et spørgsmål. I kan gøre det allerede nu, og så samler vi op et par gange undervejs i webinaret her. Det er også muligt, at I kan dele viden med hinanden. Det kan I gøre i chatfunktionen på skærmen til højre i jeres skærm. Og det kan I bruge, hvis der er noget viden, som I gerne vil dele med de andre her på webinaret. Så skal jeg sige, at vi optager webinaret i dag, så hvis der bliver nogle ting, som I får behov for at gense, så kan I gøre det efterfølgende. Så kan I gå ind på hjemmesiden og finde webinaret. Yes. Men til at starte med, så vil jeg fortælle jer lidt overordnet om værkstedspuljen. Jer, der sidder med i dag, det er jo jer, der har fået støtte, og stort tillykke med det. I har sikkert meget fokus på jeres eget projekt, og det I skal til at i gang med lige nu og her. Men det kan jo være, at det også er lidt interessant at høre om, hvem er det ellers, der har fået støtte i puljen. Og det kan være, at der er noget inspiration at hente fra nogle af de andre projekter. Så helt overordnet set, så kan man sige, at vi har støttet 30 projekter. Det har I nok læst inde på vores hjemmeside eller i nogle lokale medier. Og vi fik i alt 68 ansøgninger. Så jer, der sidder og lytter med, I kan godt klappe jer selv på skulderen, fordi i de projekter, vi har udvalgt til at være de allerbedste projekter af de her 68 ansøgninger, vi fik ind. Vi har støttet med i alt 100,5 million kroner. Og de 30 projekter det fordeler sig på henholdsvis 20 erhvervsskoleprojekter og 10 FGU-projekter. Og som man kan se her på skærmen, så spænder det virkelig bredt, hvad det er, der er blevet søgt støtte til. Og det afspejler jo bredden i den faglighed og de hovedområder, som har kunnet søge puljen. Så det er alt fra CNC-fræser og drejebænke til droner og præcisionslandbrugsmaskiner og til virtuelle svejsemaskiner og mobilrobotter. Og I kan se flere eksempler her. I kan også komme ind på vores hjemmeside og læse lidt mere i dybden om, hvad det er, vi konkret har givet støtte til. Som I kan se på kortet her, så fordeler projekterne sig ud over hele landet. Forhåbentlig kan I finde jeres egen skole på en af de små prikker her på kortet. Hvis ikke, så er det en fejl fra vores side, det håber vi ikke. Men I skulle meget gerne kunne se jeres egen skole, og så kan I jo også se, hvad der ellers ligger i jeres område af landet, hvem vi ellers har støttet der. Som jeg sagde før, så har vi støttet 30 projekter i alt. Men som mange af jer nok ved, så har det jo været sådan, at flere skoler har kunne gå sammen om en enkelt ansøgning, og derfor så når vi faktisk ud på endnu flere lokationer. Vi kommer ud på 57 lokationer i det hele. 26 af dem er erhvervsskoleprojekter, det er de grønne prikker her på kortet, og 31 af lokationerne, det er FGU-skoler, som er de blå skoler på kortet. Ja. Jeg vil også introducere jer lidt til nogle generelle tendenser i de projekter, som vi har støttet. Igen, I har nok fokus på jeres eget projekt, primært lige nu og her, det er helt forståeligt, men det kan jo være, at der er en anden skole, som sidder og laver noget, der minder meget om jeres, og så kan man måske trække på nogle erfaringer eller dele noget viden med hinanden. Men altså overordnet set, så har I søgt til nogle meget brede projekter, forstået på den måde, at de fleste af jer har søgt til alle de tre ting, man kunne. Det vil sige både at få opgraderet eller etableret et værksted,
indkøb af nye maskiner og udstyr, og også til kompetenceudvikling af underviserne. Og det er faktisk 87% af de projekter, vi har støttet, som søger til kompetenceudvikling af underviserne. Og det er noget, vi ser rigtig positivt på inden i Nordea-fonden, fordi det betrygger os i, at det udstyr og de maskiner, I har søgt støtte til, det er også noget, som lærerne rent faktisk kan undervise i og bruge aktivt ude på skolerne. Så det er vi rigtig glade for at se. Så har vi også haft det her krav om, som I alle sammen ved, at man skulle arbejde med bæredygtighed, eller ESG, som vi også omtaler det som. Og de fleste af jer arbejder både med den miljømæssige del, altså E'et, og også S'et, den sociale del af bæredygtighed. Og så er der også en håndfuld projekter, som alene fokuserer på den sociale bæredygtighed. Og jeg vil bare lige give et par eksempler på, hvordan det er, I så ude på skolerne har arbejdet med de her ting. I forhold til den miljømæssige bæredygtighed, så afspejler det sig for mange projekter i, hvordan man etablerer det nye værksted, at man bruger genbrugsmaterialer, miljørigtige materialer i den måde, man bygger på. Det afspejler sig også i de maskiner og det udstyr, som er indkøbt, som på forskellig vis skal være med til at nedbringe CO2-udslippet og energiniveauet, eller mindske udledningen af forurenende materialer fra værkstederne. Det kan for eksempel også være, det kan være simulationsmaskiner, som nedbringer materialeforbruget, eller det kan være i mange tilfælde, at man udskifter noget eksisterende udstyr til nogle eldrevne modeller, som bruger mindre strøm. Så det ser vi rigtig meget af. Og i forhold til den sociale bæredygtighed, så afspejler det sig blandt andet i, at mange projekter arbejder med, hvordan man kan lave mere sikre og ergonomisk korrekte arbejdsstationer på de her værksteder. Der er også mange værksteder, som er indrettet sådan, at de tager hensyn til lydsensitive elever. Det vil sige, at der er nogle rum, hvor man kan skærme sig fra den støj, der kommer fra værkstederne og fra de store rum. Og på den måde skaber man et mere inkluderende værkstedsmiljø. Så er der rigtig mange projekter, som er udviklet med afsæt i en bred brugerinddragelse af både elever og undervisere. Og der er også mange af de her projekter, som kommer til at åbne værkstederne op for flere brugere. Så det kan være f.eks. brobygningselever, eller ungdomsskoleelever eller aftenskoler, som også får mulighed for at tilgå værkstederne, efter at skolen har brugt dem om dagen. Og det synes vi er rigtig positivt, fordi vi er altid interesserede i, at vores midler kommer så mange mennesker til gavn som muligt. Så hvis nogen af jer er blevet lidt nysgerrige på at finde ud af, hvad er det, de andre projekter konkret arbejder med, så har vi mulighed for, at I kan gå ind på vores hjemmeside. Jeg afspiller lige en lille film, hvor I kan se her inde på vores hjemmeside, så kan I gå ind under, det har vi støttet. Så kan I finde værkstedspuljen herude til højre. Og der kan I så finde de enkelte projekter, vi har støttet. Enten kan man gå ind og klikke på en region, eller på det enkelte projekt, ligesom det bliver vist her. Og der kan man gå ind og læse mere om konkret, hvad er det projekt går ud på, og måske se, om det er noget, der minder om det, man selv har lavet, om der er noget inspiration at hente der. Så budskabet herfra er i hvert fald, brug hinanden, ræk ud, og se, om der er nogen, der laver nogenlunde det samme som jer. Vi har også et tilbud om, vi har sådan en kontaktliste, så I kan finde de andre skoler, som også lytter med her i dag. Den ligger inde på hjemmesiden, den kan godt være lidt svær at finde, så jeg ved, at den bliver også lige sendt ud til jer i chatten nu her af min kollega. Ja, det var sådan kort om puljen, og nu vil jeg give ordet videre til min kollega Christian. Tusind tak. Og vi skal jo i gang med her og kigge på, at nu har I jo modtaget støtten, og jeg vil bare gerne igen sige, at vi glæder os ekstremt meget til at følge de her projekter fra vores side. Og endnu en gang tillykke. Og der er jo en del praktikaliteter forbundet med, når I har fået støtten, og noget af det, vi kigger mest på, det er jo, hvad skal der ske nu? Og I har alle sammen fået et uddelingsbrev, læst det grundigt igennem. Det er de betingelser, der er for støtten. Og i det står der blandt andet også, at projektet skal gennemføres som beskrevet i ansøgningen. Det vil sige, at det er simpelthen de rammer, vi forholder os til, hvordan I beskrev projektet, og det er sådan, det skal gennemføres. Der står også, at I skal gennemføre projektet inden for, det skal påbegyndes inden for det første år. Det er simpelthen sådan, så, at eleverne og I på skolerne faktisk når at opleve, hvad der er sket i projekterne. Så første rate bliver udbetalt ultimo januar her. Der kommer 90% ind på jeres nemkonto.
Og de sidste 10, dem får I udbetalt, når I indsender et revideret slutregnskab og en slutrapport, som er angivet. Og der står links til det i jeres uddelingsbrev. Så kig det godt og grundigt igennem, og sørg for at få læst det godt. Ja, så... Og når det så er set, og det var lige uddelingsbrevet her. Og når det så er sagt, så ved vi jo godt, at der nogle gange opstår ændringer i projektet. I projektet kører ikke altid som forventet. Og det ved vi godt. Og det er også helt i orden, og vi har jo ikke rigtig meget tillid til jer. Det er jer, der er eksperterne i jeres virkelighed. Det er ikke os. Så de fleste tilfælde, der vil jo lytte til jeres faglige vurderinger og selvfølgelig stole på dem. Når det er sagt, differentierer vi mellem større justeringer og mindre justeringer, og det siger jo måske også sig selv. Men en større justering, det er typisk, kan være, når vi kigger på en budgetjustering på, eller ændringer i budgettet og posterne, på over 10% af den samlede uddelingssum. Det kræver som udgangspunkt en godkendelse. Der skal I anmode om de godkendelser via vores portal. Og den portal, den har I jo også været inde på allerede, da I søgte om projektet, om støtte. Når vi snakker om mindre justeringer, så er det typisk under 10% af den samlede uddeling. Og der er det nok i de fleste tilfælde, så man bare orienterer os. Der skriver I bare, at vi er nødt til at justere en given budgetpost med 3%, og så er det helt i orden herfra. Fordi det er jo jeres virkelighed, og det er jer, der vurderer, hvad der er bedst for jeres projekter. Men der er også andre ting, der sker i projektet. Det kan også være, for eksempel, hvis I skifter leverandør på en ting, I skal købe ind, en maskine måske, jamen, det er sådan set jeres faglige vurdering, det har vi fuldt tillid til. Der skal I også bare orientere os. Noget andet kan også være, hvis I har startet senere op i projektet, end forventet, det kan være, at I vil starte her slutningen af januar, men siger, vi kan først komme i gang til april. Jamen, det er sådan set også helt fint. Det er ikke noget, vi har brug for at vide, godkende som sådan. Der orienterer I os igen via portalen. Selvfølgelig, hvis I begynder at sige, at vi kan først starte til december, så kan det godt være, at I lige skal orientere os, og lige skal have det godkendt. Og særligt, hvis det jo igen, der står i betingelserne, at I skal starte inden for et år. Og hvis den frist, eller den tidsfrist, horisont, den overskrider, så skal vi godkende det under alle omstændigheder. Tommefingerregel her er også generelt, brug jeres sund fornuft. Hvis I nogle gange er i tvivl og tænker, er det noget, Nordea-fonden skal godkende, eller skal vi lige orienteres, så hellere gør det en gang for meget end en gang for lidt. Og hvis I har spørgsmål, så skriv til os på værkstedspuljen@nordeafonden.dk. Ja. Vi har også allerede fået nogle forespørgsler omkring, hvad med priserne, fordi der sker en del på prisfronten her, på de materialer, der måske skal købes ind via et projekt. Og det er ret vigtigt at understrege, at det, der er godkendt, det er det budget, jeg har indsendt. Så hvis der er nogle priser, der ændrer sig og bliver højere, så er det ikke noget, som vi går ind og regulerer på bagkant. Så det er det projekt og det budget, der er godkendt, som jeg har beskrevet i ansøgningen. Ja. Så nu er vi jo der, hvor vi, også igen, I har adgang til portalen, skriv til os, og al den officielle kommunikation foregår der. Ellers er det via værkstedspuljen@nordeafonden.dk, at I kan skrive andre spørgsmål. Men udbetalingsanmodninger, justering af projektet, det foregår via portalen. Og hvis I har uploadet jeres ansøgning, så har I også adgang til det. Ellers er I velkommen til at spørge. Godt. Og nu er vi jo nået dertil, hvor der faktisk allerede er spørgsmål, Nana. Ja. Og, spændende. Ja, men det er jo også fedt, fordi det betyder, at folk er engageret, og der er meget, meget lavpraktisk spørgsmål. Mødet bliver optaget, kan jeg sige. Så ja. I kan finde det bagefter. Ja, det kommer til at ligge inde på vores hjemmeside, så der kan I gå ind og finde webinaret her efterfølgende. Ja, og så også igen, det er et godt opfølgningsspørgsmål, det er, at der står, at man skal kvittere for ansøgningen og for de midler, man har fået. Og ja, det skal I. Og dem kan I sende, det er jo et godt eksempel på noget, I kan sende via portalen. Ja, og der er mange af jer, der allerede har gjort det. Det er egentlig bare for, at vi er sikre på, at I har modtaget jeres uddelingsbrev, og I er med på de betingelser, der er. Og vi kan jo se, at jeg tror, at alle skoler er tilmeldt til mødet her i dag. Så det er jo også et udtryk for, at I har modtaget det. Så bare lige få sendt en kvittering ind. Ja. Og så har vi her et spørgsmål, der hedder, at der er kommet siden støtten blev givet, så er der simpelthen kommet en politisk aftale om, at der er krav om frokost til alle elever i projektet. Og så derfor spørger man, der skal nye køkkenmaskiner ud i køkkenet. Må man godt bruge midlerne til det? Som udgangspunkt, så må man jo bruge midlerne til det, som der er blevet beskrevet i jeres ansøgning og i det budget. Så I har søgt midler til nogle bestemte budgetposter, og det er dem, som vi som udgangspunkt forventer, at
ja, pengene går til. Ikke? Ja. Og det er jo også et eksempel på, at det er svært ud fra det her spørgsmål, der er blevet stillet, faktisk at vurdere, om man må det. Fordi vi ved jo ikke rigtigt, hvad projektet handler om. Mm. Og det vi jo også oplever nogle gange, det er, at vi skal ned og dykke ned i jeres budget eller jeres projekt for at sige, at de justeringer, I så anmoder om de kan lade sig gøre, så vi svarer hurtigst muligt, men det kræver også nogle gange, at vi lige skal ned og læse lidt jeres ansøgning. Nu kigger jeg lige, om der er kommet noget mere ind her. Nej, det var faktisk alt. Mm. Så, I er velkommen til at blive ved med at stille spørgsmål, og så samler vi også op senere. Ja. Og nu kommer Sune på banen, fordi en stor del af det her, det er jo også, at I skal ud og fortælle om de her gode historier. At I har modtaget støtten, så Sune kommer på banen, vores kollega. Hej, mit navn det er Sune Blækker, og jeg er kommunikationskonsulent her i Nordea-fonden. Og nu skal I høre lidt om, hvordan I kommunikerer om støtten til jeres konkrete projekter. Og allerførst vil jeg bare lige starte med at sige stort tillykke til jer alle sammen. Vi er super glade for at kunne støtte 30 erhvervsskoler, FGU-skoler rundt omkring landet, og vi vil meget gerne hjælpe jer med at skabe synlighed omkring jeres projekter og alle de nye tiltag, I nu sætter i søen til gavn for jeres elever. Og vi skal omkring tre ting i dag. Først skal vi tale om pressearbejdet. Hvordan får I plantet de gode nyheder i jeres lokale og regionale medier? Bagefter skal vi forbi jeres kommunikationsplan. Hvad er vigtigt, at I forholder jer til, når I tilrettelægger kommunikationsarbejdet? Og så til slut, der kommer jeg ind på kreditering. Altså, hvordan og hvor krediterer I Nordea-fonden for støtten til jeres projekt? Og hvis I får brug for at se lidt nærmere på kommunikationsmulighederne efter opstartsmødet, så kan I altid klikke ind på den materialeside, som vi har lavet til jer. Og Nana viste den også lige kort til jer. Den finder I på vores hjemmeside, og I har også modtaget linket til den i jeres uddelingsbrev. Og I må selvfølgelig endelig bare stille spørgsmål til mig på samme måde, som I har gjort til Nana og Christian undervejs. Så samler vi op på dem i slutningen her. Men lad os starte med at tale om pressearbejdet. Hvis I ikke allerede har gjort det, så vil jeg helt klart anbefale, at I udarbejder en pressemeddelelse til jeres lokale og regionale medier. Det er en måde, hvor vi giver dem mulighed for at lave en historie om jeres projekt og den støtte, som I har fået af Nordea-fonden. Mange af jer har allerede meldt ud om støtten og skabt interesse i forskellige medier, men jeg vil alligevel lige vise jer nogle eksempler på, hvordan man kan gøre det på en god måde. Der var rigtig mange historier i medierne, da vi offentliggjorde værkstedspuljen her i december måned. Og jeg synes lige, vi skal starte med at se en bid fra det TV2 Øst, som har lavet et længere indslag. Jeg tror, det er på 5-6 minutter, men vi nøjes med at se halvdelen af det. Så I kan godt bare læne jer tilbage i lænestolen, og så ser vi lige 3 minutter fra TV2 Øst indslag. Juleaften kom tidligt for nogle af regionens erhvervs- og FGU-skoler. Og det er fantastisk. Velkommen. Vi begynder med nyheden om, at Nordea-fonden nu har doneret 15 millioner kroner til opgradering af maskiner og værksteder på flere erhvervs- og FGU-skoler. Og det falder i den grad på et tørt sted, da flere af skolernes værktøjer, lokaler og maskiner er gamle og nedslidte. Vinkelsliberen kører derudad, og det samme gør uddannelsesforløbet her på metalværkstedet på FGU Syd- og Vestjylland. Jeg har fået en ordre på 30, det skal være sådan nogle københavners retro skraldespande til sådan noget blomsterkasse. Jeg ser nogenlunde ud der. Vi kører. Værkstedet er blandt de modtagere af Nordea-fondens i alt 100 millioner kroner, hvoraf 15 millioner går til skoler i vores region. Vi har fået en julegave. Vi har simpelthen fået omkring 5 millioner, vi kan investere i maskiner og udstyr på vores værksteder i Vordingborg, Næstved, Slagelse og Korsør, altså til FGU, og det er fantastisk. Det er den færdige prototyp af de kasser, vi stod og lavede. Så kan I se, at jeg er i gang med at skære alle de her huller og borehuller, fordi de skal svejses indvendigt, så ikke man kan se svejsningerne udvendigt. Eleverne her på metalværkstedet går på FGU, forberedende grunduddannelse.
men også nogle af erhvervsskolerne får del i pengene. Blandt andet her i Nykøbing Falster, hvor de står til at modtage 6,7 millioner kroner. Det er vi selvfølgelig rigtig glade for, altså fordi det er jo noget af det, vi har rigtig meget brug for. Vi skal uddanne elever til et arbejdsmarked, der stadigvæk der er under stadig forandring, ikke? Hvor der kommer nye teknologier ind, og hvor der kræves nye ting, især i forhold til den grønne omstilling. Erhvervs- og FGU-skolerne har i flere år råbt vagt i gevær om deres slidte udstyr. På metalværkstedet bruger de en såkaldt kantpresser til pladearbejdet. 2 mm forskel, som det ser ud lige nu på Y1 og Y2. Men den har altså sit bedre dage. Den er jo gammel og træt. Den er træt af dage, kan man sige. Ja, den er slidt. Den gamle maskine den bukker upræcist ved forskellige grader fra den ene ende til den anden ende. Og der er meget, som skal korrigere meget, og der er meget arbejde i det. Derfor har de specifikt fået doneret en ny kantpresser af Nordea-fonden. En del af vores udstyr det er simpelthen for gammel. Helt konkret, den maskine, som de får på metalværkstedet, det er en maskine, som en dag vil bruge ude i industrien. Uddannelsesminister Mattias Tesfaye glæder sig over det private bidrag til landets erhvervs- og FGU-skoler. Ja, det var en bid fra TV2 Øst. Vi når ikke at se så meget af Mattias Tesfaye i denne omgang, men jeg synes, det er et rigtig godt indslag, et godt eksempel på, hvordan eleverne også kommer på banen og fortæller om, hvad det er for noget udstyr, de ser frem til at tage i brug. I det hele taget har der været rigtig mange gode historier i forbindelse med offentliggørelsen. Vi kan se i vores medieovervågning, at der er allerede over 100 historier rundt omkring i landet omkring værkstedspuljen. Så det er jo rigtig godt. Jeg vil lige vise jer et par andre eksempler på, hvordan historien er blevet skåret rundt omkring. Her er et eksempel fra Fyns Stiftstidende om Dalum Landbrugsskole, som har fået 5,5 millioner kroner til et landbrugseksperimentarium, som giver eleverne mulighed for at arbejde konkret med grøn omstilling. Og det er altså et rigtig godt eksempel på, hvordan man kan tænke bæredygtighed ind i fortællingen allerede på et tidligt stadie. Og her er der så forstander Jens Munk Kruse, som står med en visualisering af 4 af verdensmålene, som man arbejder med, og han fortæller om solceller og regnvandsopsamling. Der er et andet godt eksempel her fra TV MidtVest, der har lavet en historie om College 360 i Silkeborg og FGU-skolerne i Herning og Skjern og Ikast. Og overskriften lyder, skoler for 100 millioner skal forberede studerende til en ny fremtid. Og det er sådan en historie, hvor der er en masse gode billeder af eleverne i fokus. Det er en lang historie, men det er et rigtig godt eksempel på også, hvordan man kan skabe identifikation og få eleverne til at fungere som en løftestang for den gode fortælling. Jeg har lige det sidste eksempel med os, og det er fra Dagbladet Holstebro, som skriver om lokale FGU-skole. Og det er et godt eksempel på en historie, der er løftet af nogle rigtig gode citater. Og her er det skolens direktør, Karin Jeppesen, der så siger, FGU har været henvist til nedlagte værksteder, hvor Arne for længst er gået på pension, men FGU's elever fortjener det bedste. Derfor er donationen lige midt i epicentret af, hvad vi kunne drømme om. Og hendes gode citat er også blevet løftet op til rubrikken på historien. Så der har været rigtig mange gode historier allerede, og jeg vil helt klart opfordre jer til at udarbejde jeres egen pressemeddelelse, hvis I ikke allerede har gjort det, og eventuelt tage udgangspunkt i den skabelon, som vi har lavet til jer. Den kan I redigere og tilpasse efter jeres behov, og I finder også skabelonen på vores materialeside, som alt det andet. Så er det altid en god idé at sende et par gode billeder med, når I går ud med historien. I skal bare huske at have samtykke på plads til, at billederne kan bringes, og så skal I selvfølgelig huske at kreditere fotografen, når det er nødvendigt. Udover selve offentliggørelsen, så vil jeg opfordre jer til at se på, om der i den kommende tid kommer nogle flere gode anledninger til at skabe omtale. Hvad kan det være? Jamen altså, det kan være, når I tager nye faciliteter i brug. Det kan være, når jeres elever får noget nyt, moderne udstyr. Det kan være nogle nye bæredygtige løsninger eller nogle innovative tiltag, som ændrer hverdagen for jeres elever. Og det er helt oplagt, at I også får aktiveret tv og radio. Det kan være TV2-regionen, det kan være P4, det kan være P1, som man kan give mulighed for at komme og lave en spændende reportage. Gerne, hvor eleverne er i centrum og selv sætter ord på, hvad de nye faciliteter eller hvad det nye udstyr giver af muligheder.
Vi ved, at identifikation er super vigtigt, og stærke rollemodeller, det kan altså være en god løftestang for at styrke interessen for jeres skoler. Så det var sådan nogle stikord i forhold til pressearbejdet. Generelt vil jeg sige, at I allerede er rigtig godt i gang, men der er et rigtig godt momentum nu her, virker det til. Så er der kommunikationsplanen. Og kommunikation er en vigtig og altafgørende faktor for, at jeres projekt kan blive en succes. Og derfor er det vigtigt at lave en god køreplan allerede tidligt i processen. Og mange af jer er allerede gået i gang, ved vi. Men jeg vil opfordre jer til at besøge vores materialeside, hvor I finder en skabelon, I kan bruge til at udarbejde en kommunikationsplan. Og formatet er ret kort. Det er 1-2 sider, så det er altså ikke en lang afhandling, I skal kaste jer ud i. Men jeg vil sige, at kommunikationsplanen er et rigtig godt værktøj, som hjælper jer med at blive helt skarpe på, hvilke målgrupper I taler til, hvilke platform og kanaler I vil prioritere, og også hvilke budskaber, der er vigtige, når I vil synliggøre jeres projekter. Så med kommunikationsplanen, der får I sådan et konkret arbejdsredskab. I laver også en tidsplan, hvor I ligesom skriver, hvornår er de vigtigste aktiviteter. Er der nogle gode anledninger til at komme på banen og kommunikere? Det kan være, når det nye udstyr kommer, og man kan få trukket en tv-station ud for at lave et indslag. Men den skal I sende ind til os, og så får vi en mulighed for at give jer sparring på det også. Og deadline for det er den 1. februar. Så er der det, der handler om kreditering af Nordea-fonden. Det er et krav, at I krediterer Nordea-fonden for den støtte, som I har modtaget. Og det krav, det stiller vi blandt andet for at sikre bred synlighed, så andre kan lade sig inspirere os til at søge Nordea-fonden om støtte. På den måde så bidrager vi sammen til, at flere gode projekter i fremtiden kan realiseres. Når vi taler kreditering på skrift, jamen så skal I huske at nævne Nordea-fonden i alle materialer, der omhandler projektet. Så når I udarbejder pressemeddelelser, flyers, plakater, infotavler eller en underside på jeres intranet, så skriv, at projektet er realiseret med støtte fra Nordea-fonden. I kan også indsætte vores logo, og det kan I downloade på materialesiden. Så skal I også huske at nævne os på sociale medier. Vi er til stede på Facebook og på Insta og på LinkedIn og på X, det som de fleste af os stadig kommer til at kalde Twitter. Men jeg vil opfordre jer til også at kreditere Nordea-fonden fysisk, når det er muligt. De fleste af jer har modtaget støtte til nyt værktøj og nye faciliteter, både indenfor og udenfor. Og her er det altså oplagt at kreditere Nordea-fonden på et skilt, som I kan sætte op et synligt sted. Så bliver vi rigtig glade. Og I kan bestille et skilt hos os, men I er altså også velkommen til at producere et selv, så I kan lave noget mere sådan organisk, der passer ind i den lokale kontekst. Og det kan være, at jeres elever har lyst til at lave det. Det er meget op til jer. Vi har et skilt, som I kan bestille hos os, og det ser sådan her ud. Det er lavet af træ, og det er 30 cm bredt og 14 cm højt. Og I kan bestille det ved at skrive en mail til værkstedspuljen@nordeafonden.dk. I skal bare skrive bestilling af træskilt i emnefeltet og angive jeres præcise adresse og navn i mailen. Og informationerne, det finder I på hjemmesiden. Og det tror jeg faktisk var mere eller mindre det, som jeg havde til jer. Og nu får jeg hjælp af Christian. Jeps, og du har måske et overblik over, hvad der er kommet ind af spørgsmål. Jamen, det har jeg, og man kan sige igen, at I skal jo endelig bare skrive et spørgsmål. Men jeg vil faktisk gerne starte med lige hurtigt et spørgsmål. Det er, at det virker jo til, at der er ret meget momentum nu. Altså, du taler om alle de her presseklip, og der er jo meget interesse for værkstedspuljen, og de historier, og de projekter, der ligesom bliver støttet. Er der noget, man skal være opmærksom på i den sammenhæng? Altså, jeg vil sige, opfordringen her fra den går simpelthen på at smide, mens jernet er varmt. Det er sjældent, at vi har oplevet så meget opmærksomhed omkring en pulje, når vi er gået ud med det i forbindelse med lanceringen. Og det betyder altså, at der er jo stor politisk bevågenhed omkring skolerne selvfølgelig, men der er også bare stor interesse i medierne for at lave nogle historier. Og der vil jeg sige, prøv at tænke visuelt, hvis I kan. Sørg for at få taget nogle gode billeder, der kan understøtte jeres historier. Vi ved, at det er enormt vigtigt, når man går ud med noget, at man kan sætte nogle billeder på, at man får skabt noget identifikation,
Så det vil jeg sige, hvis I kan prioritere det, så vil det være, virkelig godt. Og så tænker jeg også, altså, I kan selvfølgelig også bruge materialet på jeres egen kanaler, altså på sociale medier. Hvis I er til stede på Facebook eller Insta eller LinkedIn, så har I også noget godt materiale, som kan være med til at fortælle historien. Så det kan være, en måde at gribe det an på. Jeg ved ikke, om der er kommet nogle flere spørgsmål, Christian? Nej, jeg tror faktisk, det virker til, at folk er ret informeret. Men igen, så er det jo vigtigt bare at understrege. Skriv til værkstedspuljen, snabelagnordrfonden.dk, også hvis I har spørgsmål til kommunikation. Det skal I endelig bare gøre, og vi glæder os til at hjælpe jer undervejs og give jer sparring og feedback på jeres kommunikationsplan, når I sender den ind. Men det kan være, at vi skal videre så, ja. Christian. Jeg tænker, nu går vi jo videre med en anden person, der kommer og fortæller noget spændende her, og det er Christina Hartmann Nielsen fra NCE, som vil fortælle lidt om den evalueringsopgave, den opgave, I har inde i projektet. Nu kommer jeg. Tak. Ja, men jeg hedder som sagt Christina og kommer fra Nationalt Center for Erhvervspædagogik. Og vi er så heldige, at vi får lov til at lave en evaluering af den her indsats. Og jeg vil lige fortælle lidt om, hvad er det så, at vi kommer ud og gør ude hos jer, og hvornår er det, vi gør det. Først så vil jeg lige sige, jeg ved ikke, de fleste af jer ved måske, hvem vi er, men jeg er i hvert fald lige sådan ganske kort lavet en lille slide om, hvem Nationalt Center for Erhvervspædagogik er. Vi er jo en del af Københavns Professionshøjskole. Og mange af jer kender os, fordi at vi laver diplomuddannelsen i erhvervspædagogik, altså DEB'en, for lærerne på erhvervsskolerne, og også på en del FGU-skoler. Så har vi en del forskning og udvikling. Der er nogle eksempler på nogle af de forskningsprojekter, vi har lige nu. Udover at vi har vores egne forskningsprojekter, så har vi også værtsinstitution for et tværinstitutionelt forskningscenter, der hedder Center for Viden om Erhvervsuddannelser, det hedder CVEU, som er et samarbejde mellem Aalborg Universitet, DPU og DEA, og så os, hvor vi også har fokus på at forske i erhvervsuddannelserne. Der er særlig fokus på at kigge på, hvordan man laver gode oplæringsmiljøer ude i praktikken og kobling mellem skole og virksomhed. Og så laver vi alle mulige andre typer opgaver, som for eksempel en evalueringsopgave som denne her, men også forskellige kompetenceudviklingsopgaver. Og når nu, at vi skal i gang med evaluering, så kommer I til at møde mig, og så kommer I til at møde min kollega Anne. Det er os, der kommer ud og taler med jer, når vi skal blive kloge på, hvad det er, I så har fået ud af de her værkstedsfaciliteter. Og så har vi allieret os med vores kollega Anne Katrine, som ved noget omkring, hvordan er det, man arbejder med værkstedspædagogik, som vi også kommer til at tilbyde nogle webinarer her i løbet af perioden. Så det var ganske kort. Men vi skal som sagt lave en evaluering. Der er ligesom to formål. Det ene det er at gå ud og undersøge, hvordan er det, I som skoler lykkes med at skabe de her moderne og tidssvarende værkstedsfaciliteter. Der vil vi jo fokusere på nogle af de kriterier, som også har været i selve ansøgningsrunden. Hvordan er det, man arbejder med mere praksisnær og innovativ værkstedsundervisning? Hvordan har I fokus på at fremme faglig stolthed og mestring hos eleverne? Hvordan har I arbejdet med at styrke lærernes didaktiske kompetencer? Og så det her med bæredygtighed og den grønne omstilling. Så det er den ene del af evalueringen. Den anden del er, at vi også kommer til at have fokus på at udvikle noget inspirationsmateriale. Og det inspirationsmateriale er jo tænkt til, at man ligesom kan bære det her videre, når projektet er slut. Og man har fået etableret faciliteterne og forhåbentlig også inspirere andre skoler til at sige, hvordan er det, man kan skabe attraktive læringsmiljøer gennem de værkstedsfaciliteter, man har, og hvordan er det, man kan arbejde med at tilrettelægge praksisen af innovativ værkstedsundervisning. Så det er de to ting, vi kommer til at sætte fokus på, når vi skal ud og lave evalueringen. Og hvad er det så, vi sådan helt konkret kommer til at gøre? Jamen, der kommer sådan til at være nogle forskellige skridt. Vi starter ud her i foråret med, at vi begynder at sådan kigge bredt på de her 30 projekter, der har fået støtte. Og ud fra det, der udvælger vi en 12-14 projekter, som vi i efteråret vil gå ud og lave nogle online interviews med. De danner afsæt for, at vi endeligt udvælger 8 case-skoler, som er nogen, hvor vi kommer fysisk på besøg.
formålet med, at vi laver sådan en totrinsproces her, hvor vi først tager det en lidt bredere skare, vi går ind og taler med, det er at få et mere indgående indblik i de indsatser, der er arbejdet med, for at mere kvalificeret at kunne gå ind og se, hvem er det så, hvor er det, vi ser det største potentiale, i forhold til at kunne få noget indsamlet, noget god viden. Og det gør vi i efteråret. Og så går der jo et god stykke tid, fordi at, så skal I jo i gang med at etablere de her værkstedsfaciliteter, og det giver først mening at begynde at spørge ind til, hvad er det så, I får ud af det, når I sådan er godt etableret. Og derfor så er vi helt fremme igen i efteråret 25, hvor vi går i gang med den større del af selve evalueringen. Og den består både af et spørgeskema, som vil blive sendt ud til alle deltagende skoler, hvor vi spørger ind til, hvad er det for nogle virkninger, de her værkstedsfaciliteter har, og hvad er det for nogle mål, som skolen har nået. Og så kommer der til at være nogle casebesøg på 8 skoler, case-skoler, hvor vi sætter en dag af til at lave interviews, både med elever og med de undervisere eller medarbejdere, som har deltaget. Og eleverne, der håber vi jo både, at de kan vise os rundt og se, hvad er det for nogle faciliteter, som de har. Hvordan oplever de dem? Hvordan indgår de i deres undervisning? Hvordan bidrager de til til udvikling af deres mestring og deres faglige stolthed? Og hvordan ruster de her faciliteter dem til deres kommende virke som faglærte? Og så laver vi et gruppeinterview med underviserne, hvor at vi jo prøver at blive klogere på, hvordan bidrager de her til undervisningen og til elevernes læring. Hvordan er det, man som underviser har arbejdet med de her faciliteter? Og så, hvad er det for en kompetenceudvikling? Altså, hvordan er man blevet klædt på til at bruge det her pædagogisk og didaktisk? Og resultatet af den her evaluering, den kommer ud både i en evalueringsrapport, hvor at vi ligesom præsenterer, hvad er det for nogle resultater? Hvad er det, der hæmmer? Hvad er det, der fremmer? At man har opnået de mål, der er. Målgruppen her er jo primært ledelsen i forhold til, hvad er det, man kan være opmærksom på, hvis man ønsker at udvikle værkstedsfaciliteter på skolerne. Og så kommer vi ud med et inspirationsmateriale, som er et didaktisk materiale, hvor at, vi kommer med eksempler på, hvordan er det, man kan bedrive praksisen af innovativ værkstedsundervisning. Og den her målgruppe er selvfølgelig undervisere, som kan gå ind og finde ud af, hvad er det for nogle ting, man skal være opmærksom på, hvad skal man tænke over som underviser, hvis man skal tilrettelægge undervisning, hvor at man inddrager værkstederne mere aktivt i undervisningen. Derudover så holder vi nogle inspirationswebinarer. Planen er, at der bliver afholdt 2 webinarer, og vi har ikke nogen dato endnu, men det tænker jeg, vi relativt hurtigt finder ud af. Fordi det første, det vil være et her i foråret, hvor at vi vil komme på baggrund af den viden, vi har omkring de forskellige forskningsprojekter, vi har lavet, og hvad vi ellers har viden omkring faglig stolthed og mestring, omkring værkstedspædagogik, altså hvad er det, vi ved om undervisning i værksteder, og hvad skal man være opmærksom på, når man vil tilrettelægge undervisning i værksteder. Og tanken med det her er at lægge det her i opstarten, sådan så I kan få noget inspiration. Måske også underviserne kan få noget inspiration til, når nu at vi skal i gang med at etablere nogle nye faciliteter. Hvordan er det så, hvad er det, vi skal være opmærksom på i forhold til at få det optimalt ud af de her faciliteter? Og så vil vi lave et webinar i slutningen af perioden, altså det vil sige efteråret 25, hvor vi har fokus på at lave noget vidensspredning. Og det vil sige både noget med deling af god praksis, altså hvad er det for nogle gode erfaringer, man har haft rundt omkring, men også, hvad er det for nogle særlige opmærksomhedspunkter, der skal være, når man arbejder med tilrettelæggelse og undervisning i værksted. Så det er vores rolle, og vi glæder os rigtig, rigtig meget til at komme i gang og dykke ned i de her forskellige projekter. Ja, og så er simpelthen bare nået til spørgsmål. Jamen, så er vi nået hertil, hvor I igen har mulighed for at skrive ind og stille nogle spørgsmål. Men Stine, jeg er også lidt nysgerrig på, nu skal I ud og kigge på de her skoler. Hvad ligger I egentlig vægt på, når I udvælger de her skoler? Jamen altså, vi lægger jo først og fremmest vægt på, at vi får en bredde i de forskellige indsatser. Og så lægger vi selvfølgelig også vægt på, at der er både erhvervsskoler og FGU-skoler. Men vi bliver klogere, når vi dykker ned i ansøgningerne. Og så kommer det her også til at være noget, vi taler med jer om i Nordea-fonden. Er der nogle særlige opmærksomheder, vi skal være opmærksom på, når vi vælger skolerne ud? Men vi vil i hvert fald sikre, at vi... Og så har vi jo meget opmærksom på det her med, hvor er det, vi kan se
nogen, der har tænkt, altså hvad er det, der kan give inspiration til god praksis, så man kan blive inspireret af hinanden. Ja. Det er spændende. Ja, vi glæder os utrolig meget til at følge jeres arbejde også, og se, hvad det er, I finder ud af her, fordi det er jo også en del af det projekt, ikke? Og det er ligesom, hvordan graver vi dybere i det her, så det bliver så godt. Der er faktisk ikke nogen umiddelbare spørgsmål. Vi kan lige se, om der kommer nogen her på faldrebet. Men, det er jo rart, at det stod tydeligt, stod tydeligt hvad, det er, men hvad vi skal ud og lave. Ja. Ja. Men ellers er I jo altid velkommen til at slå på tråden. Det er jo ret vigtigt. Hov, der kom der en. Ja. Men det er faktisk måske mere til en slut. Fordi at, det gode ved at være god tid, det er jo, at så har vi mulighed for nogle ekstra spørgsmål efterfølgende. Så de spørgsmål, der kommer ind, det er faktisk til afrapporteringen. Okay, jamen det slipper, kan jeg nok alligevel ikke svare på. Nej, så du slipper for den her gang. Så. Det er godt. Ja, men tusind tak. Ja. Og nu er det jo sådan, at vi er i god tid, så nu kommer Nana lige ind igen. Mm-hmm. Og Nana, det gode, altså det går over stok og sten. Det er så godt. Og det gode er jo så, at vi har tid til at svare på alle de spørgsmål, som kommer ind. Men det er også vigtigt at understrege, at hvis man nu sidder derhjemme og tænker, hvad var det egentlig, Nana eller Sune eller Christina sagde, så har man jo, optager vi jo det her. Og så er I mulighed for at se det igen, når det kommer til at ligge på hjemmesiden. Men nogle af der mange har spurgt, det synes jeg måske ikke lige, jeg fik forklaret godt nok, men hvad sker der egentlig med de der 90%, der kommer her? I skal ikke gøre noget. De kommer faktisk af sig selv. Vi sørger for, at her i den sidste uge, i januar, der tigger der simpelthen 90% af jeres tildelte beløb. Det tigger ind på jeres NemKonto. Så der skal I ikke gøre noget. Det er først ved det sidste. Det er først, når I skal have slutraten, de sidste 10%, at vi skal bede om slutrapporten og et regnskab. Ja. Så de 90%, vi skal ikke pille ved. Jeg har lige en korrektion faktisk, for jeg tror måske, du kom til at sige i dit oplæg før, at det skulle være et revideret slutregnskab. Ja, det skal det ikke. Nej. Der skal ikke revisor på. Det er selvfølgelig velkommen til at gøre, men det er ikke et krav på vores side. Så det er bare et slutregnskab. Yes. Mm. Så har vi et spørgsmål, Nana, som jeg lige synes var... Hvis man får bevilget støtte til et indkøb af en maskine, og det er Christoffer, der spørger, men det viser sig at være billigere end først antaget. Det er jo faktisk noget, der kan ske en gang imellem, og det sker jo jævnligt i projekter, som vi støtter. Mm. At nogle ting bliver lidt billigere end det er. Hvad kan man bruge? Hvad skal man gøre med de resterende midler? Der vil jeg sige, det er jo bare en positiv situation. Så har I flere midler til at... jeg tænker, at bruge på det... Altså, at I bedst vurderer, hvor er de her penge så bedst givet ud. Det skal være noget, der stadig støtter op om projektets formål. Det kan være, at der er noget udstyr, man kan supplere med noget ekstra udstyr, eller en anden maskine, som man tænker, det kunne egentlig være fedt også at få den med. Eller man kan skrue lidt på nogle af... bæredygtighedselementerne. Så ja, det tænker jeg sådan vil være op til jer at bruge de penge bedst muligt. Og så er det måske også vigtigt her igen at understrege, at hvis det er under 10%, så er det der, hvor vi siger, det er mindre justeringer, og så er det nok, at I orienterer os via portalen. Altså igen, de der ændringer under 10%, så orienterer os via portalen. Over 10%, så skal vi altså lige ind over godkendte. Ja, super. Mm. Så blev der nævnt, at hvilken dokumentation af indkøb og forbrug skal vi dokumentere over for os? Hvad skal vi bruge det i slutregnskabet? Slutregnskabet det skal afspejle budgettet, som vi har godkendt, eller som er det, I har fået bevilget støtte på baggrund af. Og I har jo lavet budgettet ud fra nogle materialelister og nogle priser, der, som var det bedste skøn på daværende tidspunkt. Det er ikke sådan, at I behøver at sende ind til os, hvad de endelige priser så endte med at blive. Altså, vi skal ikke have kvitteringer for alt, hvad I har købt. Der stoler vi på, at så længe slutregnskabet nogenlunde afspejler det godkendte budget, jamen så er der god overensstemmelse mellem det, som I sendte ind i ansøgningen i sin tid. Super. Nu tigger spørgsmålet ind. Det er simpelthen derfor, jeg står og bliver lidt... hvad hedder det... NCE's webinarer, bliver de optaget? Er det sådan, at vi kan tilgå dem derude? Ja, det gør de. Det gør de. Så dem kan I også gå ud og finde. Det vil jo løbende også blive orienteret om her. Ja. Så det er rigtig godt. Og det er en kæmpe opfordring herfra til at deltage i de her webinarer, fordi at det virkelig er noget, der vil kunne ruste jer og klæde jer på med ny viden. Så stor opfordring herfra. I forhold til slutrapporten, der er det ret vigtigt. Der er nogen, der spørger, er det noget, skolerne selv skal udarbejde en slutrapport? Hvad tænker du om det?
Ja, jeg tror måske spørgsmålet går på, at det her med, der er mange projekter, som har mange skoler under sig, kan man sige. Ligesom at I, da I lavede ansøgningen, skulle sende en samlet ansøgning, så ville I også skulle lave en samlet slutrapport. Og der er vi klar over, at det kan nogle gange være svært at få det hele ind på de her få sider, man har. Men der, I skal ligesom samle op på samme måde, som I lavede ansøgningen, så samle op på tværs af alle skolerne. Og så sender man det ind fra hovedskolen, kan man sige. Jer, der også lavede selve ansøgningen og sendte den ind. Ja, nu slutrapport kan jo godt lyde lidt stort. Ja. Så skal vi lige hurtigt give lidt på ord på, hvad skal slutrapporten egentlig indeholde? Fordi det er jo ikke, sådan, det er jo ikke en afhandling, eller er det? Nej, det skal gerne være meget overkommeligt. Det er en måde, hvor vi beder jer om at reflektere over de læringer og den viden, I har fået gennem projektet. Hvad er gået godt? Hvad har der været eventuelt af udfordringer? Er I kommet i mål med de målsætninger, I selv havde sat for projektet? Ja, så der er en skabelon for det, og det er sådan et par sider, to sider eller noget, den du har, ikke? Med et par spørgsmål og nogle bullets, I skal svare på. Så det skulle ikke være sådan meget krævende at lave den her studierapport. Jeg tror også, det er vigtigt at understrege, at vi prøver at gøre det så nemt for jer som muligt. Ja. Sådan, så I ikke skal bruge mange timer på det. Ja, lige præcis. Og se det også gerne altså, som en hjælp til jer selv, at det egentlig kan være en rar anledning til, at man lige sådan zoomer lidt ud og ser på dem, hvordan gik det så med det her projekt i sidste ende? Nåede vi det, vi havde håbet, at vi ville? Og det er også, man kan sige, nu er der lige nogen, der dykker lidt ned i slutregnskabet også, hvad det skal indeholde. Og er der en skabelon til det egentlig? Nej, det er der ikke. Det er der ikke, nej. Så I bruger jeres egen. Selvfølgelig er det vigtigt, at vi skal kunne, igen som du siger, Nana, det der med, at det skal jo afspejle det budget, der bliver godkendt. Så det skal vi jo selvfølgelig kunne genkende det. Mm. Og det skal være ledelsespåtegnet. Ja. Og så er det vigtigt også at sige, men der skal ikke, der er nogen, som spørger til dem, der skal sendes dokumentation ind i forhold til det timeforbrug, der er. Igen, nej. Altså fordi, at der ikke er revision på de her slutregnskaber, så kommer der ikke til at være en revisor, der sidder og kigger ned i de enkelte bilag, som ligger bag ved slutregnskabet. Der stoler vi på, at slutregnskabet det afspejler budgettet og det timeregnskab, der ligger bag der. Ja. Er du enig? Husker man, at, ja, jamen 100%. Jeg tror, det er vigtigt at sige, at man kan stikprøver. Ja, det kan vi jo. Vi er jo ligesom alle andre underlagt. Nogle gange så bliver der taget stikprøver fra vores revisorer. Ja. Så man skal selvfølgelig kunne dokumentere det i to fald, at man bliver udtaget til stikprøver. Men det er jo ikke alle projekter, der gør det. Og det er ikke givet, at noget projekt gør det. Men det er selvfølgelig godt at vide, og det er også derfor, at vi stoler på, altså, at der er styr på papirarbejdet, men vi har ikke behov for at sidde og kigge ned i det. Og nu, jamen, de bliver ved med at komme ind. Det er jo, Nana, nu kigger jeg lige på dig, fordi jeg tænker, at du har jo været meget ind over puljen her i starten. Og så tænker jeg, men det kan også være, at det her bliver et eksempel på et spørgsmål, som vi måske ikke kan svare på, hvor vi siger, at det er af dem, vi skal dykke lidt ned i det enkelte projekt. Og det vi jo oplever, som jeg også sagde tidligere, det er, at der er nogle spørgsmål, vi ikke kan svare på lige med det samme. Men der er nogen, der spørger, om det er okay at bruge operationel leasing på udstyret. Det er jo en måde at anvende, hvad man siger, for maskinerne på. Ikke? Og det er jo så der, hvor vi siger, at det er måske et af de spørgsmål, hvor vi skal ned og læse jeres enkelte ansøgning, fordi det kommer an på, hvordan I har beskrevet det i projektet. Ja, det tænker jeg også, at jeg skal afspejle altså det, som der har stået i projektbeskrivelsen. Men vi har jo lagt op til, at man for eksempel, altså man både kan indkøbe udstyr, men man kan også leje udstyr, så jeg tænker, at det er lidt over i den. Mm. Så hvis det er det, I også har lagt op til jeres ansøgning, så vil det sikkert være fint. Men igen, ja, som Christian siger, så vil det kræve, at vi lige dykker lidt mere ned og lige forholder os til den enkelte ansøgning. Så skriv meget gerne til os på værkstedspuljen@nordeafonden.dk, og så forholder vi os til det konkrete projekt. Og så har vi jo altid som udgangspunkt, ved vi jo, at fagligheden ligger hos jer. Det er jo ikke os, der er eksperterne i det, så hvis I vurderer nogle ting, der er nogle bedre eller noget leasing frem for noget indkøb, så stoler vi selvfølgelig på jer. Godt, nu kigger jeg lige herned. Jamen, så tror jeg faktisk, vi er ved at være der, hvor vi... Vi er noget meget godt i land med de spørgsmål, der det er godt. Hvis man sidder og brænder inde med noget her, når vi lukker ned om ikke så lang tid, så er I altid velkommen til at skrive til os. Og husk også, at inde på vores hjemmeside, der ligger altså rigtig, rigtig meget information, og der er også en Q&A, så det kan være, at I kan finde svar på nogle af jeres spørgsmål der. Men ellers så er I velkommen til at sende os en mail. Og spørg hinanden. Spørg hinanden. Det er der har alle de gode idéer derude, så... Så nu er vi nået her til sidst. Jamen, hvad skal der egentlig ske nu? Det er bare lige sådan en opsummering af det her. Det er, I skal indsende en kommunikationsplan senest torsdag den 1. februar. Husk det.
så sker udbetalingen af første rate her ultimo januar. I skal ikke gøre noget. Det er os, der gør det herfra. Så kommer der nogle spørgeskemaer fra NCE, som I skal besvare. Der kommer inspirationswebinar fra NCE, som I også kan se. Og der er det jo igen også vigtigt at sige, at de bliver optaget, så dem kan I også tilgå. Alle spørgsmål, som er mere sådan nysgerrig karakter, retten til værkstedspuljen, snabelagen og derfonden.dk. Og I er velkommen hellere at spørge en gang for meget, en gang for lidt. Og så brug hinanden. Vi elsker, når projekter vidensdeler på tværs. Det er jer, der er eksperterne. Det er jer, der har alle de gode løsninger, de dybe tallerkener derude. Brug hinanden. Kig ind på hjemmesiden over støttede projekter. Er der nogen, der laver noget, der minder om det, I laver? Tal for guds skyld sammen. Og I har også en liste over det. I kan modtage en liste over det. Og så er der ikke så meget andet end at sige god fornøjelse med projekterne. Giv den gas. Vi glæder os til at følge med. Utrolig meget. Ja, så tak for i dag. Tak for i dag.